YouTube igen. Ja, den sluttede bare. Men det gør ikke så meget. Ja, vi skulle nødt have to mere obsidian. Held og lykke. Nømmer man. Ej, ved du hvad? Jeg tror faktisk bare, at jeg lige sætter den på pause. Ja, imens. Så hej så længe. Hej igen, YouTube. Så fik jeg skaffet lidt obsidian. Jeg tog bare 12 eller noget. Skaffet, eller... tog det, jeg kan ikke skrive game mode. Så nu game mode. Men ja, nu kan vi få lavet det der. For satan. Den der. Åh, nu er 14 obsidian. Ah, en bog. Jeg er glad. Okay, den der. Ging-gang-dun-dun. Fik jeg sådan en med. Oh, fuck. Skal den stå? Kæft, man, jeg skal bruge med Combo Box. Jeg skal se, jeg bruger det der. Ej, ved I hvad? Det gider vi ikke at vente på. Jeg tror bare, vente indtil det bliver sådan lidt mere mørkt. Eller noget mere, så jeg pauser sådan lige, så jeg kan finde noget. Så er jeg tilbage. Ja, jeg fik skaffet noget høg og fik sjovt. Så, åh, det er hurtigt. Vi skal komme til at parre, det er derfor. Jeg ved, jeg har ikke noget så fedt det. Ikke endnu. Knip. Der. Kom nu. Ja. Jeg ved, jeg ikke har mere bøvl, men jeg fucking... Nej, stop, jeg skal sgu da ikke gøre det der. Helvede. Det er svært. Skal jeg bruge? Jeg har 2. Lidt nok. Jeg vil måske gå lidt ud på eventyr, så man kan finde lidt mere her, så... Hej så længe. Hej YouTube, så er jeg tilbage, ja. Ja, det må jeg... Men jeg fik skaffet nogle får. Nå, så tænker jeg på... Hvorfor kan vi ikke gå ned i minen lidt? Jeg har kedet mig lidt her for tiden. Så... Ned og finde lidt diamond. Ej, helt ærligt. Tag 5 inch band med fucking fakler. Er fast? Seng. Nå, sådan skal du den vej. Skal vi ned og finde noget diamant? Diamant. Nu bliver vi gået tilbage. Helt ærligt.
dejligt. Ui, au, au. Ui, okay, det var ikke særlig sjov. Den er ind. Au, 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 au. Ui, au, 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 au. Den er ikke særlig sjov. Den går lidt ondt. Au, au, au. Prøv at hugge den her vej. Nå, det var mærkeligt at stille dem der, eller kan jeg ikke huske, jeg har gjort. Nej, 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 hvad laver jeg? Skal jeg sgu den nedad? Jeg skal sgu da nedad, jeg vil gerne have lidt diamond. Ej, det kan man se. Fuck. Jeg burde da ikke være mere. Ah, det tænkte jeg nok, der var. Oh my god. Nej, det er også den der fejl igen. Jeg kan ikke lide den. Det er ligesom, man bruger snyd eller noget. Men det kan jeg ikke. Det må jeg gerne se. G-A-M-I-M-O-D-E. Men rum 1. Det kan jeg ikke. Lidt dejligt, når jeg kan få lidt diamond. Jeg er bare heldig. Så er det whetstone. Seriøst. Hvad bliver det næste? Smaragd. Kæft, man. Det er jo mega højt level. Se, der ikke er mere. Yes, man. Hvis der er mere bag den her blok, så skriver jeg. Men det var der ikke. Der var der altid noget. Høj, 35. Det, okay, her. Se, jeg kan ikke skrive game mode 1. Whoop. 0 game mode. What the? Oh my god. Nej, det havde jeg ikke set, da kom den der. Den vil jeg gerne med have med hjem. Den kiste der. Jeg skal også lige den her diamond her. Jari! I'm sexy, I'm a know it. Det ved jeg, at jeg ikke er. Det er det, der har det der guld opgraderet. Nå, der er mange, der spørger, hvordan man laver sådan et opgraderet guldæble. Jo, du tager bare blokke, i stedet for, altså blokke diamond. Nej, blokke af guld. Altså sådan nogle blokke, som sådan nogle her, bare i guld. Og så tager du rundt om, i stedet for de der klumper. Så har du diamond, eller opdrevet, for helvede, nu kan jeg ikke tale, opdrevet æbler, guldæbler, så opdrevet man dem, det er ikke så svært. Wow, wow, den havde jeg ikke set komme, men det er dejligt. Wow. Ja, der er to ting, der er færdige. Plus mit far. Og så kan jeg få lov til at, så kan lige få lov til at knippe lidt. Det var dejligt for dem. Men jeg slagter dem. Jeg er slagteren. Woohoo, 48, 49, 50, 51, 53, 53. Woohoo. Da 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 dam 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 da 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 di da dum da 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 dum di what a second some got some bam bam ow vik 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 den ko 1 2 3 4 5. Okay, man, ting. De har den gav mig et leder. Så går de der to. De er for to, så. Ja. Du er god dig. De må snart gerne blive voksne, så de kan knæppe. Okay, 3. Så kan jeg lave en brugreol. Med noget papir.